Hej folkens. Det her, det er vores nyeste dyr. Det er nogle små søde duer. Det er sådan nogle tyrkiske duer. Og det betyder, at de laver sådan lidt tricks. Man kan som medlem komme ind til de her duer, når man er herude på et andet besøg. Og er man heldig, så kommer de over til en og måske spiser lidt af hånden, eller hopper op i luften og laver lidt koldbøtter. Vi er spændte på at se nogle enkelte videoer fra nogle af jer, når I kommer her og besøger os. Om der er nogen, der kan få dem til at lave lidt tricks, eller bare få et par hyggelige timer herinde og nyde udsigten ud over markerne. Jamen det var jo egentlig alt for nu. Jeg håber, at I får en fantastisk jul alle sammen. Kan I have det godt? Hej hej.